Hej og hjertelig velkommen til endnu et afsnit af The Journeyman. I dette, lad os kalde det landsholdsspecial. Fløj jeg lidt, sådan der. Og i dag, der er det jo Iran, det hold vi er landstræner for. Og vi spiller via en kvalifikation. I en gruppe, hvor vi er i gruppe med Qatar, Indien, Turkmenistan og Nepal. Og to kampe i dag, det bliver mod Turkmenistan og Nepal. To hold, som jeg ikke kender nogen spiller fra overhovedet. Jeg kender knap nok mine egne spillere. Så det skal nok blive interessant at se, hvad vi får ud af det. Vi vandt 4-1 over Qatar. Det er jo en meget positiv, tænker jeg. Så vi kom godt fra start i VM-kvalifikationen. Når vi er færdige med gruppespillet her, det er VM-kvalifikationens gruppespil, vi er i gang med nu, så kommer vi videre til en ny gruppe, bestående af 6 hold, det vil sige de 6, det er så de 12 bedste, der bliver delt ud på 2 grupper af 6. Det er så dem, der går videre til næste kvalifikationsrunde. Sådan har vi forstået det. Sådan er det i den asiatiske VM-kvalifikation. De hold, der så klarer sig bedst, de går så videre til, og de 2 bedste hold i kvalifikationen, tror jeg det er, de kvalificerer sig så til VM, og så de andre skal ud og playoff og noget så videre. Det kommer, det tager vi til den tid. Men først skal vi slå Nepal, hvor vi spiller på udebane i Nepal. Det er aldrig noget, jeg har prøvet før, så det er også lidt sjovt at prøve noget nyt nu her. Men jeg kan knap nok navnene på mine egne spillere. Mohammed i, og så er det Asmun. Ja. 1-0 allerede, det er godt. Skal vi se, om vi kan fortsætte steam? Kom så. Ui, tæt på. Vi spiller en ganske almindelig 4-4-2. Hov, vi fik straffe. Sådan. Skal på 2-0. Den kom der. Sådan. Og jeg vil sige, Iran må da være et af de lidt stærkere hold i den asiatiske kvalifikation. Det er ikke mange hold, jeg kender. Altså, jeg tænker, vi har Kina, vi har Japan, vi har Sydkorea, må det være. Som kunne måske klare sig lidt bedre end os. Men vi burde være med helt fremme ved den her kvalifikation. Og sådan et hold som Nepal tænker, at vi skal slå. Vi har trods alt nogle spillere, der spiller i europæiske ligaer. Det tror jeg ikke, Nepal har. Jeg tvivler. Godt. 2-0. Og en halv time spillet. Det er jo fantastisk. Sindssygt god start, vi har fået. Vi har en skade til Mohammedi. Spiller videre ind over. Taremi. Jabash. Mohammedi. Ui, sådan der. Asaid. Astaloi. 3-0. Jeg ved ikke lige, om der skulle kunne udfordre os i den her kvalifikation lige nu. Jeg synes godt nok, det... Jeg tegner så billedet af, at vi er ret stærke i den her kvalifikation. Det er fint nok, vi får en masse kampe. Vi får noget kampeerfaring. Vi får noget erfaring som landstræner. Jeg tænker nok, at jeg vil være træner for Iran ind til et kommende VM. Måske også der er også nogle asiatiske mesterskaber, ligesom vi har med EM, så er det asiatiske mesterskaber. Det tænker jeg også, det kunne være sjovt at spille. Måske vinde en titel. Vi vinder ikke lige VM, men et asiatisk mesterskab, det er faktisk ikke helt muligt. Asmon, jeg tror vi skal skifte ud på den højre bak. Sadek Mohammed er skadet. Vi sætter Ramin Resian. Det er udmærket. Tæt på. Få et frispark. Jeg tror, vi skifter lidt mere. Kan vi godt spare det spiller. Ikke fordi jeg kender så meget til dem. Dan Nosori. Han har spillet i Brøndby i hvert fald. Ham kender jeg lidt til. Han får det spilletid også for de iranske landshold. 22 skud. Det er ganske meget. Måske skulle vi have haft lidt flere mål. 5 på mål. Skud 3 af dem. Det er fint.
Ganske udmærket. Jeg tror, det bliver en solid sejr, det her. Det er jo fantastisk at se. Sådan der. 3-0 sejr over Nepal. Ingen endnu en god kamp i den asiatiske kvalifikation. Det kan vi godt lide. Næste modstander blev så Turkmenistan. Og jeg vil lige prøve at se. Nu har vi Nepal her, vi lige snakker om. Om vi kender nogen. De har en spiller, der er med i spillet. Resten det er ukendte. Og han spiller for Borough Hamwood. Det er faktisk i Manama National League. Det er ret langt ned. Så det er ikke fordi de har... Ja, de har ikke de store stjerner, det må vi sige. Så har vi Turkmenistan, som vi skal... Der er slet ikke nogen spillere, der eksisterer. Qatar har vi mødt en gang. De har også lidt... lidt spillere rundt omkring i verden. Så... Ja... jeg vender tilbage med den næste kamp her om to sekunder, Turkmenistan. Spændende, kæmpe favoritter i den kamp. Det er jo dejligt at se. Nå, Turkmenistan har ikke det helt store forhold til dem, har nok en anden. Det blev en spændende kamp. Det tror jeg faktisk ikke, det gør. Jeg tror faktisk, vi vinder ret stort. Jeg tror ikke, vi får det helt store problem med Turkmenistan. Det er en kamp, der skal overstås, og en kamp, der bare skal vindes, tænker jeg. Og så skal vi bare videre. Så nu må vi se, hvordan det kommer til at gå. Mod Turkmenistan. Jeg tror på det. Den skal bare, de skal bare køres over. Skal man selvtid? Ikke så meget at sige. Kører lige en offensiv. Vi kører bare fuld knald på nu. Turkmenistan på udebane fra det der står her. Det kan jeg ikke engang huske til. Ashgabat hedder byen i hvert fald. Ashgabat. Ashgaban. Måske det derfor fra det udspringer. Ashgaban. Ashgabat. Hvad er det der står? Godt, kom så drenge. Jeg synes ikke, der sker så meget lige nu. Mohammedi. Nasori. Så, spil ind der. Sådan der. Alireza Japanska. Balkansis. Et eller andet. Lækkert navn. Mohammedi. Spiller videre. Ush, til på et mål igen. Og der er også en god grund til, at jeg har snakket så meget om et Swansea, hvordan det går der. Det må vi vente til et næste afsnit med at se, hvordan det går. Det her det er jo et specielt omkring landsholdet. Så det bliver jeg hellere beholde omkring landsholdet. Straffespark. Og det er Godas, der sætter den smål nummer 10 for Iran. Fantastisk. Det er sgu fint. 3-0. Det store problem her, det bliver, hvis vi får skadet vores målmand. Han spiller i portugisisk fodbold. Hvis han bliver skadet, så har vi ikke nogen erstatninger overhovedet. Ikke en. Ikke engang en 15-årig knægt, vi kan sætte ind. Vi har ingen andre målmand end den ene. Så det kan meget, meget hurtigt gå galt. Hvis vi mister ham, så... Og vi får en kvalifikationskamp mod et eller andet storhold. Så har vi tabt den. Så skal vi have en spiller ind, som ikke spiller målmand, men måske markspiller faktisk. Det kan godt blive en udfordring, jeg er bange for. Men i hvert fald 3-0. Det er jo en god start, synes jeg. Eller god start, det er jo god kamp at spille. Masser af mål. Og jeg tror også, ja, vi har Qatar der lige er hælden på os. Dem skal vi lige have rystet af her til slut. Vi har skudt
10 mål, og der går 1 ind. Det er jo en voldsomt god statistik, vil jeg mene. Nu skifter vi sådan set bare, jeg ved ikke engang, hvordan de er. Om det er rigtige positioner, det er sådan set også lige glad med. Jeg tænker bare, at vi skal have sparet nogle spillere. Og prøve at bruge nogle vi ikke plejer at bruge. Vi har også 2 nye angriber inde, som jeg ikke plejer at starte med inden. I forhold til sidste kamp også. Og for lige at prøve at give nogle folk nogle talenter, lidt landskampserfaring, det er jo ikke usundt. Sådan der. Resai. Fantastisk. Ja. Det går rigtig godt nu. 4-0. Sorry. Ja, det er fint. Jeps. Endnu en sikker sejr til Iran. På landsholdsfronten, der går det rigtig godt. Vent. En stor sejr. Det er jo fantastisk. Jeg kan kun være glad. Iran på ret kurs. Ja, det må man sige. Det går rigtig godt. I forhold til Swansea, og nu kan jeg så se, hvor nummeret ligger. Undskyld. Men i forhold til Swansea, så tænker vi tager Newcastle og Reading kampen, som I kan se, der er forud med det samme her. Og så kan vi lige snakke sammen, så kan jeg lige fortælle, hvad mine planer så er i forhold til de næste afsnit, der kommer. Det kan godt være, der går lidt tid. Vi rykker en placering op på 37. pladsen på verdensranglisten. Så vi begynder faktisk at stige i forhold til verdensranglisten. Det er jo fantastisk. Nu ligger vi nummer 37. Det højeste, de har så været op på her i nyere tid. Det er 28. pladsen. Det er fint. Så ja, jeg vil sige tak, fordi I så med. Håber, I nød det. Ligesom meget, som jeg gør. Ja. Kan I have det godt. Hej.